Hvad laver du, Emil? Jeg siger omelet. Laver du omelet? Ja. Må jeg se? Ja. Hvad er det, der er ovenpå? Æble og gulerødder. Nå, det er svensk omelet. Ja. Og så har du selv hakket tingene derovre? Nej. Nå. Du har hakket dem. Er du god til at lave mad? Ja. Mm. Er vi gode til at lave mad? Ja. Okay. Hej. Ja, vi skal lige filme. Hej. Mæsø.